Søren har en digital postkasse på sin computer. Han har også en Facebook-profil og en del billeder og dokumenter på sin PC og i skyen. Og så har han sin private Gmail-konto. Men hvad sker der egentlig med Sørens digitale arv, når han dør? I dette kursus ser vi nærmere på Sørens Facebook-profil. Søren er tømmer i et lille firma og går snart på pension. Hans kone Mette er ansat som bibliotekar på det lokale bibliotek. Søren har ligget vågen i nat og tænkt over, hvad han skal, Mette har nemlig fortalt ham, at det på Facebook efter hans død vil se ud, som om han stadig er i live. Det mest brugte sociale medie i Danmark er Facebook, som tre ud af fire danskere bruger. Din Facebook-profil vil stadig stå som aktiv, når du er død. Derfor kan det være en god idé at tage stilling til, hvad der skal ske med din profil, mens du lever. Din venner vil nemlig stadig få notifikationer om din fødselsdag, og du dukker op i kender du funktionen, hvis du ikke gør noget. Heldigvis er der flere muligheder for at gøre noget ved din Facebook-profil. Lad os se på tre af dem. Den første mulighed er, at du kan give dine login-oplysninger til dine pårørende, mens du lever, så de kan få adgang til din konto, når du er død. Oplysningerne kan f.eks. gemmes på papir eller elektronisk, enten på en digital enhed eller på nettet. Du kan herefter fortælle dine pårørende, hvad du ønsker, der skal ske med din Facebook-profil. Den anden mulighed er, at du opretter en såkaldt eftermælekontakt. Det er en person, du udpeger til at se efter din konto efter din død. Når eftermælekontakten giver Facebook besked om din død, bliver din profil omdannet til et mindesmærke, hvor venner og familie kan dele minder om dig. Din eftermælekontakt kan nu gøre følgende. Svar på nye venneranmodninger og opdatere profilbilledet og kopperbilledet, men ikke fjerne indhold fra mindesmærket. På mindesmærket vil der nu stå til minder om foran profilnavnet, og dine venner vil ikke fremover få notifikationer om din fødselsdag, og du dukker heller ikke op i kender du beskeder. Hvis Søren gerne vil have Mette som sin eftermælkontakt, gør han følgende. Han klikker på pilen øverst til højre på Facebook og vælger indstillinger. Derefter klikker han på redigere, ud for punktet Administrer konto. I feltet vælger han Mette fra sin venneliste, klikker på Tilføj og derefter på Send. Mette står nu registreret som Sørens eftermeldekontakt. Mette modtager nu en besked på Facebook fra Søren om, at han har valgt hende som eftermeldekontakt. Husk i øvrigt, at vennen skal være fyldt 18 år. Hvis Mette på et tidspunkt ikke ønsker at bevare Sørens mindesmærke, kan hun anmode om at få Sørens konto fjernet helt. Vær opmærksom på, at dette eksempel viser, hvad du gør på PC. Bruger du smartphone eller tablet, kan du oprette kontakten i dine kontoindstillinger. Den sidste mulighed er, at Søren selv på forhånd vælger, at hans konto skal slettes. Det gør han ved at klikke på indstillinger og derefter administrere konto. Så anmoder han om af konto og klikker på Slet efter dødsfald. I feltet Sletning af konto står der nu, at Søren selv har besluttet at få slettet sin konto, når han er død. Det betyder også, at Mette nu automatisk bliver slettet som eftermælekontakt. Under alle omstændigheder skal Facebook have besked, når Søren dør for at kunne slette hans konto. Hvis Søren skulle dø, uden at have taget stilling til, hvad der skal ske med hans profil, kan pårørende dog stadig anmode Facebook om at omdanne profilen til et mindesmærke eller slette profilen. Hvis din pårørende vil ændre status for din konto, vil Facebook forlange bevis på, at du er et nært familiemedlem. Det kræver en dødsattest, afdødes fødselsattest eller en fuldmagt som du så skal sende til Facebook. Hvis du vil omdanne en konto til et mindesmærke, skal du udfylde en kontoanmodning på Facebooks hjemmeside. Den finder du nemmest ved at klikke på hjælp, og derefter skrive mindesmærke i søgefeltet. Så vælger du punktet, der starter med, jeg er udnævnt til eftermælekontakt. Til sidst klikker du på linket, hvor der står udfylder denne formular. I kontoanmodningen skriver du først dit eget fulde navn, derefter skrives det fulde navn på den afdødes konto, og nedenunder kopierer du webadressen ind i det efterfølgende felt. Hvis du kender den mailadresse, der var tilknyttet Facebook-profilen, skrives den i næste felt. Nu kan du anmode om, at kontoen bliver omdannet til mindesmærke ved at markere det. Læg mærke til, at du også har andre muligheder for at ændre kontoen. Du kan få den fjernet, fordi kontoejeren er død. Du kan fjerne den, hvis kontoejeren fra et lægeligt synspunkt ikke mere har mulighed for at passe sin profil. Eller du kan markere, hvis du har en særlig anmodning. Når du har valgt en af delene, trykker du på send. Søren kan nu alligevel se, at der er mange muligheder i forhold til hans Facebook-profil. Så han tænker, at han vil tage stilling på forhånd, om han vil give sine loginoplysninger til Mette, oprette en eftermælekontakt, eller om hans profil skal slettes. Både for hans egen skyld, men også i forhold til de pårørende. Søren så godt om natten, nu han har fået mere klarhed over, hvad han kan gøre i forhold til sin Facebook-konto. God fornøjelse med din digitale arv på Facebook.